Så Hvis er det. det hvis på en eller anden måde engang, ikke også? Det er rimelig kendt. Ved i Twitch. Så skal jeg engang imellem, så skal jeg bare join Dolby chat, og så skal jeg bare komme ind. Store nederkugler! Og så bare lige. Ja, det tænkte jeg nok. Okay, Det er sådan noget, vi der synes var sjovt. Wow, hvad sker der her? Okay. Nå, skal jeg crack det her spil endnu? Nej, det gør den selv. Nå, okay, så er jeg bare helt overflødig, eller hvad? Ja, det er du faktisk. Jeg skal lige have lavet Navalon. Test bridge. Åh, jeg tester den. Der kommer en bus og to biler. Nej, du må ikke starte uden mig, din bide kære. Jeg skal have noget at drikke. Sprakke. Hvad med engelsk? Engelsk would be nice. Wow, det er to biler. Hold kæft, mand, jeg vinder her. Uvist stress. Niklas. Hvad? Niklas, mit spil er resideret. Hvad gør det? Jamen, halvdelen er på min højre side skærm, og den anden halvdel er på den venstre side. Eller på den venstre skærm. Hold op. Stop it. Oh, level complete. Complete. Og er det rimelig irriterende det her? Options. Det er sådan semi-trælt det her. Would you like to quit the game? Yes, I would. Du husker dengang man ikke havde en sådan supercomputer, bare kunne trække alt fuldt med. Min første Acer. Jamen det var bare dengang man var... Wow, okay, nu tror jeg det bliver fancy det her. Hold op! Hvad? Hvilken del af vent forstår du ikke? Type your name, Niklas. What? Det er forkert. Hvor skal du hedde mig? Det er fordi du startede med mig. How does this work? Okay. The materiale er available her. How do I do this? Oh. Oj, oj, det er disco. Ja. Jamen Jeppe, lige om lidt overhaler, så må jeg lige ved. Edit bridge. Er det fordi den her, den skal kunne åbne? Det er det sikkert. Jeg har en mistanke. Hold op! Sådan. What? Så kommer der sådan en bøse bus der, Niklas. Det gør. Hold kæft, det er en bro, jeg har bygget her, mand. Ej, det var ikke det, jeg ville. Okay, hvordan fjerner man ting? Hvordan gør man det? Ej! Hvad er det for nogle maps, du startede på egentlig? De første, de der, derude i en skov. Rural, eller hvad? Ja. Ja, okay, så tager vi også det. Jeg har noget kabel her, kan jeg se. Og hvilken map er det nået til? Ja, toren. Ej, det er også den her gang. Så skal jeg lige åbne dig her nu. Ej! For helvede, et lortespil. Åh, det falder sammen! Det er så ræset, det ville tage det kunne være. Test bridge. Ja. Bare nej. Der kommer tre biler og en bus. Det holder den ikke til. Test bridge. Nej. Nope. Nope, det kunne jeg allerede se der. Det gad jeg ikke engang kigge på. Hvordan det leader, man? Du skal klikke på tingene. Og du skal ikke klikke escape to gange, fordi så går den ud i menuen. Og det... Nej. Så bliver du sur, og det går ikke. Det holder den jo ikke til, det her. Nej, hold op med at bygge broer, mand. Okay, der. Okay, højreklik. Har det. Skal ikke delete hele broen, fæld. Okay, det holder den måske. Ej, det holder den ikke til. Nu kommer bussen, nu dør den. Ej, nu dør den. Åh, den dør. Nu prøver vi noget dumt her. 3 ton, er du fuldstændig syg i hovedet? Åh! Den er der! Okay, den holdt! Folk må ikke køre den igen. Det er helt sikkert.
Okay, jeg er videre. Ja, den står... Okay, så stod den ikke. Okay, Edith Bridge. Det var... det var interessant. Kan man ikke... Nej, hvad fanden laver du? Delete. Hvorfor må jeg ikke sætte den fast her? Det var fan, var det. Okay. Whatever. Det er rart, at jeg ikke kan delete det her ind. Det er pis fedt. Er der ikke en delete-knap eller noget? Jo, men du skal bare højreklikke på tingene, så... Ja, det kan jeg ikke delete. Hvad er det, du ikke kan? Så må jeg delete hele broen. Så må jeg delete hele broen. Jeg må stadig ikke delete det. Hvad er det? Der er sådan en del, jeg ikke må delete her. Jeg har en del, jeg ikke må delete. Ja. Delete selection. Okay, sådan der. Fedt. Ja, det er fint. Okay, nej. Nej. Boom, nu kører det. Boom, dragon shot. Eller hvad? Nej, jeg tror broen holder nu. Det gør min, tre biler, okay. Yeah. To busser! Du må da være syg i hovedet. Det er faktisk også. Og fem biler til sidst. Jamen, det er da helt vildt fair. 6 tons. En heavy bus. To heavy busser. Åh, den har det godt. Åh, den har det godt. Okay, den holder. Der kommer fem biler. Og broen holder nu. Hvor satan det kører det her. Ja, min den holder sgu også næsten. Næsten. Og med næsten så mener jeg ikke ret meget. Er du kommet igennem toren? Nej. Fordi min den holdt bare lige akkurat. Jeg tænkte, ej, den skal ikke gøre mere. Det var fuldstændig. De der kabler der, de går i stykker. Det er nogle bøssekabler. Ja. Det er nogle værre, det var ikke det jeg klikkede, man. Vil du gerne brænde i helvede? Hvad er nu det for noget? Suspension? Ej. Det er jo det her, jeg soks så hårdt til, kabler. Suspendede du din, eller hvad? Din bro? Ja, altså jeg havde... Der var jo de der to tapper, som var... Inde på vejen, som ikke var i starten, ja, der satte jeg bjælker op til sådan et joint. Hvis du kan følge mig. Ja, du er pussy. Men det skulle der. Nej, der skal jeg ikke. Åh jo. Nej, der skal jeg ikke. Åh jo, jo. Nej, der skal jeg ikke. Nej, men det skulle der. Det gælder sig. Men vis dig ikke. Bare nok træ. Det er nok holdet. Fuck, den bliver tung der. Oh, den shit. Der holder. Det her, det holder jo aldrig. Jo. Oh god. Oh man, så tror man ikke på, at det holder. Okay, den er solid, den her bro. Fuck dig, Niklas. den er fucking solid. Det var min satan i mig, kunne jeg godt sige. Lol, ja, jeg ved du hvad jeg gjorde? Nej. Jeg har bare bygget sådan en firkant oven på broen. Og det holder åbenbart. Okay. Oh, what the fuck is this? Iron of wood? Nej, iron har jeg. Jeg går ud fra, at man skal bygge det der tower af iron. Fik det hele armen. Ja. Okay, jeg har ikke forstået ideen med det her. Det er det med det der bruger holder, ikke også? Lol, den holder.
Nej, nej, du skal ikke falde. Nej, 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 nej. Nej, ikke falde. Den holder ikke, den her. Det tror jeg ikke på. Nej, nej. Oh god. Oh god, ja. Yeah. Min bro er faldet sammen nu, Niklas. Den er med bussen noget over. Jamen, det var alt, den skulle kunne holde til. Giv mig nu complete. Bussen er jo kommet over, der er ikke noget problem. Ej, den giver mig ikke complete. Det gør ikke, Niklas. Det er ikke så godt. Det her, det holder ikke engang til én bil. Jamen, vi kan nemt fikse det her. Vi kan bare fjerne den her del, som jeg jo ikke skal bruge alligevel, som fandt ned og vedlaget. Den holder ikke. Den her holder ikke. Okay, den holder til én bil. Den holder ikke til to busser. Ej, du er også med to busser nu. Det kommer, nu kommer to busser med mig. Nå, jamen altså, jeg vil ved at bygge faktisk sådan en bro med to høje tårne. Jeg er i bane 4, så ja. Det holder ikke det der. Bane 4 nu, det holder ikke det der. For satan, det holder det der. Nu faldt broen sammen! Ja, nu skal den holde til 7. Skal den holde til 7 biler, det nej. Så er jeg i bane 4 også nu. Ja. Hvis du finder ud af, hvordan de der suspension kabler de virker, så fortæl det lige. Jeg ved godt, hvordan jeg er en psykobro vinder. Jamen, så er man glad til at høre, hvordan man gør. Fordi lige nu, der har jeg lavet det så dårligt, som man efterhånden kan. Nej, jeg ved ikke, hvordan de skal bruges. De tager en test og ser, om jeg holder. Det holder ikke, det her. Ja, den dør så hårdt på to busser. Okay, vi skal lige have lavet det her. Vention cable. Åh, nu falder den sammen. Okay, den falder ikke sammen. Heal, bro. Heal. Jeg tvivler. Jeg rammer der 7 biler. Hvis de ikke falder i vandet, så har jeg vundet. Så kører vi. Min, den holder. Det gør min ikke. Det gør den ikke. Please sige, at du ikke holder. Jeg vil fandme ikke ture. Okay, den holder. Jeg turde ikke køre på den, men den holder. Jeg tog godt køre på min. Ja. Men hvordan virker det der suspension? Siger jeg, så inden der skal to busser over, den falder sammen. Oh god! Oh. Jeg er ikke engang tæt på. Hvordan virker de der suspension kabler? Det er ikke forstået. Altså, jeg har bare hængt de to suspension kabler op mellem de to, ikke? Og så er jeg trukket ned til midten af min bro. Og så har jeg bare hængt cables ned. Det er også det, jeg gjorde nu. Og det virkede som nogenlunde. Min, den holdt uden problemer. Okay, nå, uden problemer. Ej, det gjorde min sgu ikke. Absolut. Ej, der skal båd under. Ja. Ja. Budget 2,5 millioner. Okay. Ja. Jeg går ud fra, at den skal gå åben i midten, eller hvad? Ja. Det er også det, jeg tænker. Hvordan virker pist? Jeg gætter på, at den trækker fra et eller andet punkt til et eller andet punkt. Åh, det var ikke langt, du kunne trække. Du er ikke en trækkerdreng, kan jeg godt høre på det. Nej, jeg har faktisk ikke så meget. Holder det her? Det ja, vi skal falde sammen. Nej, en pladeholder. Okay. Er det nok? Nej. Wow, den skulle jo gå
helt derud. Shit. Det kan min ikke. Hvordan ikke fuck det, holder det. Midten? Jamen midten kan ikke holde. Nej, det er vi helt enige i. Der er jeg for forstår meget ikke, midt. Hvordan pistens virker. Men jeg forstår ikke, hvordan pistens virker. Hvad gør man med pistons? Jamen, hvis for eksempel har sådan et punkt oppe i toppen, og den er så forbundet til et eller andet nede, så trækker den jo det der er nede op. Ja. Jeg bliver nødt til lige at lave en tester her. Okay, edit bridge. Select. Så starter vi bare lige med. Der er lige det her. Og så deleter vi lige. Jeg forstår ikke hvorfor, at den viser rød eller sådan noget. Det... Okay. Okay. Først og fremmest kommer det her... Så sætter vi en test. Yeah. Ikke det at spæse med lead. Ja, nu faldt midten sammen. Okay. Den er der ikke til. Hvad gør pisten så? Hvad gør pisten? Jamen du skal jo bare vente til der kommer en båd. Ah, du skulle næsten se det her. Det er så sørgeligt. Kan man lave et flyvehop eller hvad? Så flyver bilen bare over, fordi det der flyver rigtig godt. Så nu bliver broen trukket op og bliver trukket fra hinanden. Og nu smadrer den broen. Det er værd at smadre. Okay, min bro. Okay, så de trækker ned. De trækker simpelthen ned. Så man skal bygge det den ovenpå, og så skal man trække det op. Okay. Okay, så nu har jeg forstået, hvordan pistons virker. Så man skal bygge en eller anden overbygning, Niklas. Ja, ja, men det har jeg også fået. Men... Det er min midt, der ikke holder lige nu. Bare bygge et stort tårn. Bare stort. Okay, den hold. Hey! Ah, oh, det er godt! Hvor er det fedt! Okay, hvorfor er du ikke et open joint? Det var vi jo enige om, at du var. Hvordan laver du et open joint? Men du højre klikker på det der i midten. Joint? Ah, open joint, ja. Okay. Ah. Men det er jo ligesom om, det ikke var så enige. Okay, det her det holder ikke. Okay, en af mine bjælker bliver stadig dårlig, that's it. Nej, nej, hold. Okay, progress! Min midten har det bare ikke godt. Den der skal ikke bruge det her, det er dumt. Den der, ja. Det er den her. Ja. Hvad sker der så? Hvordan? Hvad fanden var det, der faldt fra? Det er den, der falder der, hvis der. Hvad er det, der fejler? I den der del, okay. Fucking ja, yeah, jeg kan godt se min bridge fejler. Tak spil, jeg har lagt mærke til det. Det holder jo ikke det der. Tror du det mit holder nu. Måske? Nej, men det her, det er jo fucking ikke en bro, det er et flyvehop. Bridge fail. Hold nu kæft, bilen fløj bare igennem jorden og ud over kanten, og det er sgu ikke min skyld, den laver et flyvehop. You
Okay. Okay, that's progress. That's progress. Kan vi ikke lige få delete den her section her også og se? Select. Jeg forstår det ikke. Det er simpelthen ikke. Delete. Ligesom det her holder. Ja, det holder kraftedme, mand. Okay. Så skal vi finde måde. Nu holder min bro her. Så skal vi finde måde, hvordan vi får det her til at holde på, så. Hvordan får man så resten til at holde? Oh, man kan manuelt teste den, så man kan give den alt muligt. Ja, det vidste jeg. Ja. Jeg troede, jeg godt du vidste. Nej. Prøv at se, min trækker sig bare fra hinanden. Ja, det kan min også. Jamen, så er det jo ikke et open join. Du skal næsten se det her. Jamen, skal jeg kigge på tweet, eller hvad? Ja, det synes jeg. Den tager vi lige igen. Så laver vi lige en manual test her. Hold kæft, den har det hårdt. Så siger vi lige open bridge her. Den er fedt. Test. It's working. Jeg think mine is working. Hvordan åbner du midten? Hvorfor er din du skal sætte dem i. Okay, vent lige, jeg skal lige se om mit det faktisk virker. Hvorfor kommer der ikke nogen bil? Nej. Er det fordi det er et manual test? Hvordan sætter man den til auto? Nu skal du sikkert bare klikke der igen. Okay, min rykker altså også bare fra hinanden. Ja. Ej, det hvordan kan den ikke. Min virker. Fuck dig, min virker. Hvordan gør man det? Vent lige. Hvordan tester man nu? Den er sat på manual test. Hvordan sætter man den til at... Men hvis du bare klikker... Test with an earthquake! Du skal klikke over i venstre side, hvor der står run official test. Den blinker. Ah, der. Fedt. Bag. Hvordan er dine blevet røde? Hvordan gør du det? Stress. Yes. Den er røde! En af mine er røde. Du skal sætte dem ind der, hvor du har joined, ikke? Ja. Det er der, du skal trække. What? Det skal lige sige, ikke også? Ja. Okay. Men altså, hele din struktur, den er stort set rød, ikke? Jo, i starten, ja. Jeg har én rød. What? Det tror jeg ikke, jeg kan få. Du kan bare se, der kommer bil over. Ej, kør nu langsomt, mand. Vi vil gerne dø, eller hvad? Jeg tror ikke, at du vil. Og så kommer, så skal du åbne på båden. Hold da helt. Øj, den er rød! Hold da. Ja. Det var ind i mit... Hold op! Nu er vi jo træk. Nej, vi skal sgu længere ud. Nej, det er jo ikke det, jeg vil. Den der quitbot. Ej, det er semi-irriterende, når vi gør det her. Building up. Sat på easy. På easy? Okay. Eller den er sat på nem building mode her, så bygge sådan en cross derude i starten der. Og så den kraftedeme gjort der også, man. Stop det der. Delete. Sådan. For kæft, jeg sparer også meget materialer på det her. Nå, lad os nu se. Det er noget til at ikke holde. Altså din bro ligner meget min. Ja. Det kommer stadig ikke til at holde det her. Wow. Road? Okay.
settings er. Hvad? At der er kommet en ny ting, man kan klikke på. Nå, nu ligner din rigtig meget min. Ja. Oh! Okay, den. Jeg kan faktisk min godt tænke mig at manual den. Se hvad der sker, når den åbner. Den har det ikke godt. Den har det ikke godt. Åh, oh, der skal to over den næste. What the fuck, man? Ja, der har været noget dertil. Ej, nu skal der noget over. Det bliver ikke godt. Jeg har glemt at sætte noget der. Det holder. Kan du bygge noget wood eller iron? Ved du hvad, jeg tror jeg bygger en iron. Jamen, du skal sikkert lave et eller andet med special custom eller sådan noget. Det vil lige gøre med. Jeg tror, den rammer ind i en stolpe. Lad være at ramme ind i en i mine stolper. Hvad for en? Den rammer ind i siden af min bro. Båden, eller hvad? Ja. Lorte båd. Men den holder stadig. Nu skal der to busser over. Det kan den ikke holde til. Ej, det kan den ikke holde til. Prøv at se, hvor rød den er. Heal! Okay, det sker ikke. Det sker jo ikke. De kører bare ud, og så brasser den sammen. Nej. Åh! Hvordan den ikke brasser sammen, det forstår jeg virkelig ikke. Der er en grund til, at jeg ikke er ingeniør. Hvis jeg var ingeniør, man kunne se, at det var Niklas, der havde designet broen, så den bare... Ej, jeg tror...